Get off my life, woman. You don't love me no more. Lige præcis. Og det er jo ikke værre eller bedre, end at den 1. juni, der skal vi spille til Pilfest Øn. Pilfest Øn, i Musikforeningen i Sammenklang. Ja, præcis. Afholdes i Roholdet forsamlingshus. Dørene åbnes kl. 18, og så vil der være en masse lækker musik og grill til at benytte salat. Bare. Jamen, jeg tror faktisk, der er et svind på grillen, faktisk. Ikke? Så man kan rigtig nøje sig til sådan en aften der. Ja, overskriften kød og toner. Kød og toner. Jeg er sikker på, at det bliver en fantastisk aften. Og jeg kan godt afsløre, ja, og vi kan afsløre, at vi spiller lidt af vores armatræne, og så spiller vi også lidt honky tonk blues. Hvis I kan starte. Og spiller op til noget dans også. Ja, ja, absolut. Gør vi også. Absolut. Ja, vi tager det fine tøj på. Så vi glæder os rigtig meget til at komme og spille for jer, og vi håber at se så mange af jer som overhovedet muligt. Ja. Kan I holde munden? Hej. Hej. God knows she's got sugar.